har i overflod af selvoptaget modbydelige mænd, og det vil vi lave om på. Desuden har Miki alt for længe været der, hvor jeg hører til. Jeg har allerede samlet nogle ind, der kan hjælpe lidt. Så kom med os og se, hvordan vi skal få Miki ned med nakken. Hvem har sagt, at man bør slås? Vi har mænd. Hvem har troet, de var stærkest? De var mere værd end os. Vi har mænd. Men da vi så ikke mere ville lade os dominere og indså, vi havde nok i os selv, så blev kvinder, piger, koner en flok sejre,